Hej. I dag vil jeg lige kort vise, hvordan vi lige kommer i gang med det simuleringsværktøj, der hedder Scilab. Og det vi skal have fat i dag, det er bare lige, hvordan får vi startet det op og får vist noget i selve simuleringen. Og til det formål så har jeg lagt 3 eksempler op på Campus, som I kan downloade og åbne i det her værktøj. Men først skal vi lige have åbnet Scilab. Og det gør I bare ved at klikke på programmet her. Og når vi så kommer ind i konsollen, som er vist her, så skriver vi simpelthen bare Xcos, fordi det er den toolbox, vi ligesom skal have fat i. Det er det grafiske interface, som vi skal bruge på det her semester og i det her fag. Så når jeg får startet den toolbox op, så får jeg sådan en palette browser her, hvor der er defineret nogle systemer og symboler her, som jeg kan trække over på mit stykke blanke papir her, som jeg viser her. Og så kan jeg bruge det i min simulering. Men nu har jeg bygget nogle systemer op, og når I har downloadet dem, så kan I egentlig bare finde dem ved at trykke på åben fil-knappen der. Og så browse hen til det sted, hvor I nu har lagt filen. Og en af filerne, det er den her, som kaldes termisk system. Den trykker man simpelthen bare åben på. Så får man det her vindue op, hvor jeg har lavet en model af et termisk system. Og det er ikke så vigtigt, hvad der lige er inde i systemet her nu. Det er det, jeg lige har åbnet. Det er mere vigtigt at få bygget noget op omkring det her system, så vi kan se, hvad systemresponsen er på et eller andet stimuli på input her. Altså et step på input-siden af det termiske system. Hvordan ser det så ud på udgangssiden af det? Og for at kan gøre det, jamen, så skal vi have et eller andet, der kan give et step på inputtet, og for at kan få fat i det, så skal vi have over i vores palette browser, og skal vi have noget fra det, der hedder kilde. Vi vil gerne have en step-funktion, så den finder vi her, med det symbol her, som vi har set før. Og så trækker man simpelthen bare den over i det vindue, hvor man gerne vil bruge den, og slipper den igen. Så har man den klar. Og for at forbinde de to systemer der, jamen så går man op på steppet her, går hen på pilen. Når den så er grøn, så kan man så klikke på den, og trække en forbindelse derhen til, hvor man nu gerne vil have den. Til den her pil på et termisk system, og så slipper man igen. Og så har vi en forbindelse mellem de to systemer. Vi vil også gerne kunne se det på en eller anden trendkurve herude, hvad det er, der kommer ud af det termiske system. Og den finder vi også herovre i palettebrowseren her, under noget, der hedder Sinks. Det er der, hvor man ligesom kan gemme sin data, få visualiseret sin data, altså få lavet også det vi kalder en trendkurve. Og for at kunne gøre det i det her tilfælde, så tager vi den her. Det her skop, det er faktisk nærmest det samme som et oscilloskop. Vi kan finde nede i laboratoriet. Og sådan et oscilloskop, det skal også have en vide, hvor ofte de nu skal sample de data, der kommer ud. Så for at gøre det, så skal den ligesom have et tidsstempel ind, og det tidsstempel, vi skal bruge på oscilloskopet, det finder vi også under kilder. Og det er clock C her, vi skal. Og vi forbinder den på samme måde, som vi gjorde ligesom før. Og det samme gør vi det med det termiske system og oscilloskopet. Det vi skal huske her ved tiden, det er selvfølgelig at sætte tiden op til, hvor ofte skal den ligesom logge den værdi, der kommer ud af det termiske system. Og vi har sat den til 0,1 sekund. Og det er sådan set OK. Det næste vi skal, det er at sætte oscilloskopet op. Hvor mange data skal det egentlig kigge på, i hvor lang tid skal det logge data, og det sker under den, der hedder refresh period. Og hvis vi nu sætter den til 100 sekunder lige til at starte med, og så kan vi sætte minimumsværdien på y-aksen, den sætter vi til 0, og maksimum, den kan vi sætte til 50, indtil vi lige ved,
hvordan vores system det svarer, så kan vi altid justere de grænser tilbage igen. Det næste vi skal have gjort, det er, at vi skal kigge på, okay, hvad er det, hvornår kommer det her step så ind på vores system? Og det gør det til tiden 1, som det ser ud nu. Vi kan lige skrue den lidt op, så vi har lidt at kigge på i starten. Og den starter med værdien 0 og ender med værdien 1. Det er okay. Det sidste vi skal have gjort, inden vi kan trykke på play-knappen heroppe, det er at kigge på selve simuleringssetup'et. Altså hvor lang tid skal vi simulere. Og her er den sat til at simulere 200 sekunder. Det er indikeret heroppe. Det er faktisk den eneste, vi ligesom skal skrue på i denne her sammenhæng. Så hvis vi siger 200 sekunder der, så skal vi også lige have oscilloskopet her til at kan optage de 200 sekunder, og det gør vi så der. De to ting skal lige passe sammen, så vi får det hele med. Og nu er vi faktisk klar til at kan trykke på play heroppe, og så se, hvad der sker. Den gør så det, at den simulerer det system, vi har lagt ind her, med det her step-respons herude. Og det er jo ikke så nemt at se hernede. Der er ikke så stor forstærkning igennem systemet. Så vi kan lige prøve at zoome ind herover og så se, hvad skete der egentlig. Og det her, det er så svaret fra processen her. Og hvis man så skulle lave en analyse af det og identificere nogle dødtider og nogle tidskonstanter og nogle gains, jamen så kunne man gøre det, at så vil vi jo gerne se steppet sammen med svaret fra processen her. Så kan vi lige slette den forbindelse her, og så kan vi få ført steppet med ind i oscilloskopet sammen med svaret fra det termiske system. Og det gør vi ved at gå over i vores palette-browser og se på signalrutning. Og der kan man ligesom samle mindst 2 signaler med den her til et signal. Og det er faktisk det, vi gerne vil. Vi skal bare have en funktion her, der gør det. Flytter jeg lige lidt rundt på det. Jeg forbinder de forskellige blokke. Og for at få signalet ud her, så går jeg bare hen på den forbindelse, highlighter den og trykker ned på den, så har jeg ligesom fat i den forbindelse der. Og hver gang jeg slipper, jamen så kan jeg ligesom lave et buk på ledningen her, og så kommer jeg derhen. Så kan vi så se, og jeg tror lige vi justerer på Y-max her, det er jo ikke nødvendigt at den kommer så langt op, når genet kun er 1. Så kan vi lige prøve at se igen, hvordan det så ser ud. Okay, så nu har vi både steppet, og vi har systemrespons. Altså kan vi gå ind og se på, hvor lang er dødetiden, hvad bliver vores tidskonstant, og hvor meget er genet. Det var det. Tak for i dag.